Hej alle sammen, og velkommen til video. I dag, lige nu, der er vi i Aarhus, og det her, det er en dag med os i Aarhus. Der skal ske lidt erhverv, og Ruben, han skal klippes, og jeg skal have en tatovering. Jeg skal have nogle sko, og hun skal have... Ja, kigge på nogle ting, noget tøj måske, og... Ja, så der skal ske, der kommer til at ske nok, så følg med derude. Ja, og jeg har taget en taske med ved skiftetøj. Jeg er klar, hun skal pakke, som om hun skal være en hel uge. Jeg har pakket, jeg kommer i det her. Ja, og vi skal søges bare være her til i morgen. Ja, det er en nat. Ja, men hvis det nu bliver varmt, eller kommer til at spille, så er det altså godt, at han har skiftet sig med. Ja. Det kan Ruben godt lære noget af. Ja. Så Ruben, han skal ind og have nye bukser, og det kan man få herinde. Så kom med os ind og vælge nye bukser. Det er jo payday, så hvorfor ikke? Ja. Du håber så, at de er. Okay, så vi går lige ind i Nike. Fordi han kunne ikke finde. Nej, jeg kunne ikke rigtig finde det. Det var som om det ikke var derinde. Så tænkte jeg, at jeg ville prøve Nike, fordi det var Nike bukser, så det gik. Altså, det skal sådan lidt være den her, bare i grå og ikke sort, eller hvad det er. Du kan prøve at høre, om de har dem. Ja, det kan sådan lidt godt være her. Fordi jeg var sidst, jeg var, der havde okay, der er spejl. Okay, vi prøver at gå derind for at se, om de har sådan en trøje, som Ruben gerne vil have. Sådan en lille trøje. Det der. Det er bare... Det var en anden butik, der havde ikke den i min skærm. Det er sådan en her trøje, du skal have. Sådan lidt motormille-vibe. Motormille-vibe, det flyver i, men ja, det er sådan en, der skal have. Den koster 2.000. Hvad? Ja. Ej, den er da fed. Er det sådan en solbrille, eller hvad? Ja, det er sådan en solbrille. Jeg ser ikke, hvis de har den. De har en. Der er den, der er bare i sort med minløs. Og den har de ikke her. Okay, så det vi kom frem til, det er det, jeg gerne vil have købt. Det ordner vi efter, at hun har fået en tatovering, og jeg er blevet klippet. For jeg tror, der er mere tid til det. Vi er klokken, jeg kun... Det er helt skidt i skærm. Klokken er kun, hvad hedder det, 10:47, så der er masser af tid endnu. Dagen er langt fra slut. Men nu skal vi have noget hurtigt mad. Ja. Og så her klokken 15, så skal vi tjekke ind på et hotel. Og der kommer selvfølgelig også en roomtour på. Ja, selvfølgelig. Det er et lille værst, men der er masser altid plads til roomtour. Ja. Nu er vi herinde. Ja, så nu vender jeg bare på, at det bliver min tur. Og jeg har sådan overvejet fundet noget sådan her om på... Ja, yeah, jeg har lidt kort arm, men heromme på ryggen. Jeps. Så nu vender jeg bare på, at det bliver min tur. De er sikkert ved at gøre klart om den. Men jeg er ikke så god til det YouTube, men nu står jeg lige ude ved vejen. Jeg er lige klar til Too Fashion. Jeg har lige fundet et elløbehjul, fordi at jeg skal... Først så vente en time på at komme her og pisse. Men op efter så skal jeg klippe. Så ja, nu skal vi stå på det her, og jeg kan ikke lige filme, mens jeg kører, fordi det tør jeg sgu ikke tage chancen, fordi så taber jeg telefonen. Men ja, følg med, det bliver spændende. Bing, bing, bing. Jeg fik jeg passeret elløbehjul derhen, og nu er jeg på vej til frisøren. Clara, hun er stadig tatoveret, hører det, derovre et eller andet sted, så... Men nu skal jeg klippes, fordi det trænger jeg virkelig til. Så følg med, og så lad os se, hvordan det bliver. Jeg håber ikke, jeg ryster for meget. Nå, det er ikke vant til det YouTube. Vi har godt det der. Ja.
Okay, så vi er under sådan en her mega fed en her. Det er sgu den fedeste tunnel, der er i Aarhus. Ja, og vi er på Ellebyen, fordi ja. At, ja, Ruben han vil gerne op til det der sted og kigge på den der trøje. Ja, og vi magter bare ikke gå derop. Eller sådan noget. Vi gad ikke lige gå eller bussen. Og så er faktisk dig, når man er blevet klippet sådan. Og du ved, de der små hår, når man er blevet klippet, de rører af lige med det samme, når man kører fra vinden. Som I kunne se, så er Ruben færdig med at blive klippet, og det er det færdige resultat. Hvad er resultatet? Ja. Og jeg blev også tatoveret, og det gjorde faktisk ikke engang ondt. Det kildte faktisk bare. Man kunne mærke sådan lidt nogle steder, så kunne man nærmest ikke mærke noget. Jeg stod sådan lidt, inden jeg skulle have tatoveringen, hvor jeg stod sådan lidt, skal jeg have den på min mave eller på min skulder? Og jeg ved det virkelig ikke. Og så ringte jeg til min kæreste, og jeg spurgte Ruben, og jeg spurgte til alle. Og både Ruben og min kæreste alle sammen, de sagde, at jeg skulle få den på min skulder, så det er simpelthen der, jeg den fået. Og I kan lige se et billede her. Så ja. Og nu skal vi op mod Storsiden Nord, så... Så er vi her! Den lange tur! Ja! Men det er dit! Jeps, og jeg har faktisk aldrig været herinde. Ej, det er allerede ved at gøre klar til Halloween. Og det er så der, vi skal ind. Det var også den, vi var oppe i den anden. Men der havde vi den trøje, som jeg gerne ville have i. Nej, så nu håber jeg bare, at de har den herinde. Det var her sidst, og det var ikke. Åh, lige min størrelse. Hvad så? Den har de der øjne. Jeg skal altså lige bruge den her. Så prøv at se her. Prøv at se, den er kendt. Øj, det vigtigste. Ja, det er det hele værd. Ja, 2.000. Det er det værd. Og bagefter, så skal vi lige finde en bane, hvor vi kan lade op, og så skal vi teste os noget, men jeg siger ikke hvad. Det kommer jeg til at se hjemme lidt, så jeg vil også ikke engang afsløre det. Og senere, så skal vi få nogle nye sko. Så er det tid til test på den her. Og det er sådan lidt af jordbær. Jeg ved ikke, hvad for en smag det er med. Nej, det står der bare ikke. Nej. Hvis nogen af jer ved, hvad for en smag det er med, så skriv det ned i kommentaren. Jamen, der har vi noget smag. Jamen, lad os prøve. Skal jeg starte? Lad os se, hvad det kan. Det får man sådan lyst til at sige, når man prøver lige til, at det er alene. Ja, okay, den er faktisk god. Jeg ser godt lige. Det smager sådan af, ved ikke, hvad det hedder. Det er også bare, fordi jeg har sådan en lakridsbolle i munden lige nu, det er uden andet smag. Ja, det kan nok godt være. Det er også sådan, at jeg gør det. Dårligt kom. Jeg vil sige... Okay, den er ikke helt forfærdelig, så jeg vil godt sige 6 ud af 10. Jeg vil godt give en ny chance. 7 ud af 10. Måske 5 ud af 10. Nu har jeg lige fået opladt min telefon, yeah. Så nu har den 53%, fordi at, ja, jeg havde glemt min powerbank i min taske, som der så er låst inde i skabet. Må jeg fortælle, hvad der skal ske resten af dagen? Ja, skal Ruben lige fortælle, hvad der skal ske resten af dagen her? Lige nu er vi stadig i Storsiden Nord. Nej, jeg har tænkt mig at drikke den her. Det var ikke lige mig. Den må du få, men jeg holder den bare for jer, fordi jeg er en god ven. Nå. Det skal ske nu, det er, at vi går rundt, og så skal vi ud igen. Vi skal nu finde nogle sko til mig. Ja, men lige nu der går vi lige rundt herinde, fordi jeg har ikke været herinde. Hun har aldrig været før, så skal lige vise, at der er sådan noget fake akvarie. Okay, så er det lige for kvaliteten. Kvaliteten er bedre nu. Nå. Okay, det skal ske. Efter vi får de sko, så ser vi ind på hotellet. Så får vi lige smidt vores lort der. Vi skal selvfølgelig lige hente og klare os tasken nede ved banegården. Ja. Det der skab, som ligger der hele natten. Og så, så skal vi ud og bowl bagefter. Ja, ja. Yeah. Det regner, så det. Lad os få noget content, og lad os lave noget sjovt, mens vi det regner. Så kan vi ikke være så meget udenfor. Ja. Så ud og bowl, og så lækker aftensmad. Vi skal på mammas. Ja, og jeg har aldrig været der, så jeg glæder mig helt vildt. Så ja, vi valgte lige at tage bussen tilbage, som I kan se, og nu er vi stået af. Yay. Yes. Og vi er der snart. Vi skal ned til Streetbill, som jeg nævnte før, og der skal have nogle nye, der skal have nogle nye sko, og det er det, I ja, så kom med Ruben på sko-shoppetur. Jeg har lige gang, jeg overvejer det her, men jeg skal lige, fordi der var nogle andre, der så på deres hjemmeside, som jeg også lige skal spørge mig om, men det tager jeg lige bagefter, så prøver jeg lige. Altså, jeg vil godt lide det, men det er også bare 2.000 igen. Ligesom 2.000. Det er sådan lidt. Og prøv lige at se, hvad der ellers er. Det er sådan lidt.
Nu skal Ruben lige prøve dem herovre. Og se, de har også 80 sko. Og de har dem i lyserød eller lilla og der. Er det en 41 der, sandt det? Mm. Er de fede med det der oppe på toppen? Ja, jeg vil også godt lide det der. Jeg tænker, at det er noget, vi faktisk gør. Så den tager jeg, den der. Så får jeg vel lige. Og så kan vi jo altid komme tilbage en anden gang og finde nogle nye igen. Senere. Sidst jeg var, der fik jeg en pose med, så nu er jeg glad for, at jeg fik en pose med. Men det er alt godt. Sådan der. Nu skal vi på så fik man både nye sko og nye trøje. Nu skal vi på hotel. Nu skal vi på hotel. Ah, ja, jeg har shoppet. Yes. Og jeg har bare slet ikke fået shoppet noget som helst. Ej, så jeg hoster så meget. Jeg har lidt dårlig Jeg har lidt hoste for tiden. Hvad hedder det? Det var 3.700 plus de 52, så det er 3.800. Det er 3.800, det her. Det her kommer med. Så er det så herinde. Hotel cabin. Let's go. Lad os se, hvad det her er inden vi skal sove. Folk de spørger altid om mig og Ruben, vi er kærester, fordi vi laver sådan nogle der mærkelige jokes. Ja, overligger i sagen sammen. Ja, men det er vi altså ikke. Nej. Vi laver bare sådan nogle mærkelige jokes. Så... Ja, klar har en kæreste, og jeg har en plante. Så er vi i elevatoren. Yeah, og jeg håber udsigten er god, og det er altså det der arbejds. Ja, og vi har nøgle og det hele her. Værelsenummer og nøglerne. Wow. Okay, green room. Ej. Men du er... Nå, okay, godt. Jeg var lige i tvivl nu, ikke? Okay. Så? Det minder meget om det andre steder, jeg har. Wow. Er vi klar? Er vi klar? Er vi klar? Der er en skraldspand. Jeg vil sige, det er meget flot op fra. Nede fra, det er sådan lidt. Ja. Udsigten, virkelig lort. Okay, der står sådan, der er hele Danmarks budgethotel. De prøver ikke på at være seje. Nej. Nå, men her ser det i hvert fald ud. Sengene, det herop. Og så kan vi lige tage noget kaffe her, noget te eller et eller andet. Og så er der nogle ting herinde. Badeværelse. Badeværelse, kan vi lige have det med her. Så er vi på vej ned. Yay. Hvor skal vi hen? Bowling. Woo! Efter aftensmad. Ja. Ej, jeg synes, vi skal vise det. Så er der noget at spille om. Vi har et gigantisk stort budget på Danmarks Radio. Og vi elsker at give præmier ud. Så... Så er vi her. Pil ned. Ruben. Woo! Ja, der skal selvfølgelig være snacks. Ja. Der er ikke nogen bowling uden snack. Og jeg ved sygt godt det der, men det snyder bare utrolig meget. Men det kunne fandme være fedt, hvis man vandt. Ja, det er jo godt hende et endelig bil. Når vi er færdige, så kan I se derhenne. Der er det klart, så du skal stå på den, der hedder 3. plads, så skal jeg stå på 1. pladsen. Det er sådan, haha. Når vi er færdige, så kom for et billede, som bliver sat ind, og så står klar på 3. pladsen. Vi skal have slåsrejse med vodka. Okay. Så skal vi ned og vælge sko. Mit værste mareridt. Det er altid bøl med de størrelser der. Okay, så Ruben han er lige gået på toilet. Og det sjoveste er seriøst, at Ruben han bruger større skostørrelse end mig i sådan almindelige sko. Der bruger han sådan 40, og jeg bruger sådan 38-39. Men i bowlingsko, der bruger jeg seriøst større sko end ham. Der skal han lige en 37, og min er en størrelse 38. Det giver ingen mening. Se, vi har sgu fået sat billeder på, man. Er det ikke bare flot? Hvorfor er jeg sort og hvid? Oh my goodness. Ej, okay. Det er sådan noget, fordi... Okay, så er det Rubens tur. Klar til sin skuffelse. Nå, så den der madscanner der, den virker åbenbart ikke, så nu må vi gå op fysisk og bestille vores snacks. Som i gamle dage. Ja, altså. Jeg tænker, hvorfor have nogle scanner, hvis man ikke kan bruge dem, altså. Så nu må vi gå op og bestille vores snack. Og tiden den går bare, altså det er så. Så vi har lige bestilt noget sodavand og nogle bacon chips.
vidste godt, at de faktisk er veganske. De smager ligesom de almindelige. Vi har også bestilt en snackkurve med nuggets og et eller andet chili cheese tops. Det er Rubens tur. Det er cut at vide. Ja. Bedste kostfejle. Prøv at se, jeg fører, mand. Det er fordi, han var så dårlig. Hvordan er det muligt? Vi er bare begyndt at snakke dem her, fordi det der, det var ikke særlig godt. Og jeg er allerede færdig med min cola. Jeg var ikke oppe og købe den ned. Det var det værd. Kan vi lige hurtigt i tale sætte en til? Prøv lige at se, hvordan det er. Det er meget foran jer. 137 tager jeg, og klar 104. Og det er runde 2. Jeg fører den meget i runde 1. Det er godt med dig. Okay, det går bare dårligt for mig, når der er kamera på. Man skal. Så er vi blevet færdige med at spille, det var det. Yes. Håber det var godt. Og der er ingen beviser på, at du vandt. Nej, men jeg kan huske, at der stod 242, og der stod 100 på dig. Ja, det er bare noget, du siger. Ja, så er vi egentlig på vej ned i byen. Og finde et eller andet dernede inden gågaden er det hele det lukker. Så er vi egentlig bare på vej ned i byen. Wow. Vi skal minde hinanden om, vi ikke skal have den snackkurve igen. Ja, det var lort. Ja. Okay, så vi er lige inde i Quint lige nu, og prøv at se, hvad for nogle trøjer Ruben han fandt. De er sgu da fede. Kan du ikke være fedt med sådan en Friends trøje? Så Ruben han vil gerne i magasin, så jeg tænker, at vi tager hen. Og så klokken er sådan 20, så er det tid til aftensmad. Yeah. Prøv lige at se de trapper her. Oh my god. Men de synes, der er en bare for et billede. Ja. Så er vi i magasin. Wow! Ej, prøv at se de her bukser. De er sgu da fede. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har sådan lidt med sådan en stribet bukser. De minder sig lidt om Bertramsen. Nej, dem her, de minder sgu om. Fra Pyrus. Vi fik bestilt. Yeah. Det var lidt indviklet, deres menukort. Ja, det var lidt indviklet. Det var blevet lavet, siden jeg var sidst. Men det var også i marts, så. Så kom vores lækker pizza. Prøv lige at kigge. Wow. Ja. Er det ikke bare lækker? Okay, jeg skal også lige filme. Så er vi lige blevet færdige med at spise, og der er godt nok mange mennesker. Men jeg kan godt mærke, at det er det der festuge, så yes. Jeg tænker bare, at vi tager hjem, og så ses vi bare, når vi er tilbage. Tak. Så er vi hjemme, hvis... Nej, har du vendt den forkert? Ja, måske det, tror jeg. Nej. Oh, sådan der. Jeg gør det bare for at Fyha. Nå, men der er en lille ændring, mennesker. Ja, det er en stressende situation, jo. Hvis du spørger mig. Jeps, Ruben han vil ikke bære på de der ting i morgen, så... Vi ses senere. Vi ses i næste måned. Den joke er ikke sjov lige nu. Ja. Bogstaveligt talt, vi ses i næste måned. Ja. Så når han kommer tilbage, så er den over 12, og så er det 1. september.
se, at vi fyrer lidt over der. Men ja, til jer, der ikke ved, hvor Ruben han skal, så skal han lige ind til Horsens hjem til... hjem med så, tingene, og så kommer han herop igen. Jeg føler, at det er mere tryg ved, at jeg er derhjemme, end jeg er i et skab her i Aarhus. Det kan godt være, der er låst på, at det er betalt, men det er min alder. Ja. Og når det er også så dyre ting... Og så har jeg også brug for at skifte tøj. Ja, sådan er det, når man ikke tager skiftetøj med. Ja, så har jeg lige været ude og smøre min tatovering. Ja, Ruben han er stadig ikke kommet hjem endnu. Synes det er sådan noget mærkeligt noget, for han skal tage hjem lige nu. Altså sådan at, kan han ikke bare vente til i morgen, altså. Men ja. Ja. Så lige nu sidder jeg og ser et eller andet i tv. Jeg ved ikke, hvad det her er for noget. Ja. Nå, men inden Ruben han kommer, det skal det ikke undre mig, så kommer han lige om lidt. Så vil jeg lige tage nogle, eller tage mine strømper på. Åh, ej, så min kæreste han ringede lige, bare for at sige, godnat, så godt, jeg elsker dig. Åh, hvor er han sød. Okay, Ruben han har lige skrevet til mig, han tager elevatoren nu. Så det betyder, at han er her lige om snart. Fordi at, som vi filmede her tidligere, så bor vi lige ude foran døren. Den er lige der. Så det passer faktisk fint nok. Jeg har lige nået at tage sko på. Jeg har sådan nogle tyk forstrømper på, så det er bare sådan lidt. Hej. Endelig kommer du. Jeg troede seriøst, du havde glemt mig. Nej, jeg skrev til dig lige før. Det er nu, det spiller noget mærkeligt. Det fortæller os i YouTube. Det ved jeg ikke. Nu har jeg ikke mit kort med. Det var det, vi brugte til at lyse. Det var sandt herinde, så klar for, at jeg skulle få noget strøm. Jeg er på vej ind, og det har jeg tænkt over. Men for at få åbnet hovedindgangen, så skal man bruge sit kort. Og det var sådan, jeg har ikke tænkt over, at jeg gik bare ind til døren. Sådan, så ser jeg stå en anden mand bag mig. En anden gæst her. Og så lukker han sig op, men så siger han så no, fordi han tror, jeg er en anden fremmed, der bare vil gå ind. Så siger jeg, what? Men så når jeg alligevel får døren op og kommer ind, inden han går ned i vejseren. Så siger jeg, what the fuck? Jeg er altså også gæst her. Bare fik min nøglekort her op. Ej, seriøst, det er altså lige sket. Jeg fik ud sådan no. Ja, og du skulle bare skrive ind til mig, så skulle komme ned og åbne for dig. Jeg var sådan, I have a room too, altså, what? Ej, det er sådan noget, ja, det ved jeg ikke. Det er det eneste, der er i TV1, ellers er det sådan noget tysk noget. Men skal du ud og gå en aften-nattetur, tænker jeg, eller noget? Jamen, bare ikke for lang tur, tænker jeg. Åh, nej. Kan man lige se, at han har fået sin nye sko på der? Ja, nå, ja. Går man godt i dem? Jeg synes, man går godt i dem. Jeg vil lide. De er også mega fede til dig. Skal vi lige have sådan en billede? Jeg skal flere sådan her. Ikke lige i dag i morgen, men en anden gang, så skal jeg spille sådan her. Okay, så update. Vi står midt inde i kaos lige nu. Altså, det er okay. Folk er søde, og der er flinke om dagen, men om natten, der er folk helt... der ligger både kopper og plastikkopper og alt muligt over det hele, mand. Og fulde mennesker. Men der har selvfølgelig også været det der byfest eller sådan noget. Det var jo hele natten, det der nok. Så er vi lige kommet hjem fra den lille bitte gåtur. Mm. Vi tog lige noget mækken her med hjem. Det var virkelig god alternativ, det der. Ja, og så var han også lige forbi 7-Eleven og lige tage noget slik. Jeg har bare bestilt 2 cheeseburger og en Fanta. Hvad har du bestilt? Jeg har bestilt 2 cheeseburger, en mellem cheeseburger menu, og så en Cola Zero. Så ja, det vil bare blive spise, og så vender vi tilbage. Nu går vi ned til receptionen, fordi jeg vil gerne have en ekstra pude. For jeg synes, at den er sådan lidt flad i det. Det er den vej. Ja. Det er stærkeste mand. Klokken er snart 3, og han står der alene, og vil bare gerne stå der sikkert. Og går bare klar at spørge med et nyt spørgsmål. Okay, så jeg står i elevatoren lige nu, og jeg kommer til at trykke på 4, så jeg kommer til at lukke gruppen ude. Ruben! Hvor er du? Kommer du op i den her elevator, eller hvad? Ruben! Nå, du er der! Ja, jeg kom til... Nej, undskyld! Før du var jo snart... Ej, seriøst, alt det der morgenmadsinformation, der spurgte om, det står lige der. Information? Om morgenmad, det du har spurgt om, det står lige der.
Slap af. Nå, jeg må dog ikke læse noget morgenmadsinformation. Okay, okay. Er det ikke herinde? Jo, det er stadig her, fordi jeg sagde noget her. Og jeg fik en ekstra pude. Woohoo! Jeg kan ikke være i tvivl om det her, når vi har været heroppe. Fordi jeg kan ikke huske det. Vi vil gå i seng nu. Jeg vil i hvert fald gå i seng nu. Fordi at jeg skal være frisk til i morgen, og jeg bliver sådan en død havørn i morgen. Så ja, selvom at det næsten ikke kan betale sig at gå i seng, fordi klokken er så mange. Men ja, jeg vil prøve at få så meget søvn, som jeg kan. Så ja, godnat herfra. Vi ses i morgen. Godmorgen. Så ja, Ruben her lige nede i receptionen og spørger efter nogle ting. Og jeg sidder her og er i gang med at pakke, fordi at ja, vi skal ud her klokken 11. Så ja, lige ved at finde noget tøj. Jeg lige ved at smøre min tatovering. Nu kan man godt lidt begynde at mærke den. Sådan, ja. Og så har jeg også lige taget en træve. Ja. Så fordi jeg har lidt hovedpine, så. Nå ja, by the way, til jer, som der har set min video angående first grade, altså sådan, hvor jeg starter i first grade. Min sidste dag i first grade er den 8. Ja, den. Så vi siger farvel til det her værelse. Jeg tror, det er de andre hotelgæster, der tænker, det er endelig. Så, goodbye. Farvel. Åh, slam. Vi skal lige ned til spejlet først. Og vi har kortene her, så, eller nøglerne. Du har så det, kort, faktisk. Ja. Vi skal bære på den her tunge task. Det, jeg har lavet hende få ansvaret for alle tre kort. Ja, ellers så ved vi ikke, hvad dagen bringer på i dag. Bare gå rundt i byen. Ja, det er spontant, det er det. Ja, kig på det, vi ikke fik kigget på i går. Ja, nu skal vi købe noget mere. Nu er det bare hen og tjekke ud, og så er der nede i byen bagefter. Så har vi lige fået tjekket ud, så bye bye! Nu er vi inde i Salling, og ja. Jeg kan godt overveje en cookie til morgenmad. Okay, så status er, at nu er vi på vej ned til Tattoo Fashion. Igen. Ja, igen, fordi at jeg har lige nogle andre tatoveringsidéer, som jeg gerne lige vil høre, hvad de skal have for dem. Altså, det er nok ikke, fordi jeg skal forlade en i dag, men det var sådan, så ved jeg sådan prisen cirka. Der kan lige komme et billede op her med de idéer, jeg har. Den her, den har jeg sådan en idé om på skulderen, sådan her. Og de to andre, dem ved jeg ikke, sådan måske på min arm eller sådan hernede. Så nu har jeg lige været dernede, og den her, den skal de sådan have 2.000 kroner for. Det er jo egentlig ikke så slemt, og så er det 3,5 timer. Og den her, den skal de kun have 700 kroner for. Med mindre det er med farve, så er det så 900, men jeg tænker bare uden farve. Og det samme med den anden der, tænker jeg også bare uden farve. Så kan jeg altid en eller anden gang komme ned og få lavet farve eller skygge eller et eller andet på. Men ja, første omgang, der er det bare uden farve. Så lige nu er vi på vej ned til Banegården. Hvor fordi at, ja. Jeg skal hjem her klokken 1. Jeg tager hjem. Ja. Så det er derfor, det er fordi lang dag, så jeg er lidt træt. Ja, men jeg tænker egentlig bare at blive her lidt. Ja, det er fair nok. Det er fair. Ja. Jeg er lidt træt. Ja. I går havde jeg mere end i din, jeg har i dag, og i dag er sådan lidt. Yeah. Jeg sov okay. Hej igen, mennesker. Så Ruben, han er lige taget afsted. Men ja, jeg er meget nem ved at fare vild, selv i Horsens fra jeg vild. Så lige nu der er jeg her. Jeg står lige ude foran, eller næsten foran Tattoo Fashion. Og ja, grunden til, at jeg står her ude foran Tattoo Fashion, det er simpelthen fordi, at jeg har valgt at få lavet en tatovering. Igen. Og ja, den jeg så har valgt, det må vi så vente og se, om det er den her, eller den her. Det er jo spændende. Du kan jo lige prøve at komme med et gæt nu. Og så kan vi jo lige prøve at se, om du havde ret, om du gættede rigtigt, eller om du gættede forkert. Så kan du lige skrive ned i kommentaren, om du gættede rigtigt eller forkert. Så ja, så kan vi lige tænke over, hvad det er for en tatovering, jeg skal have. Så er klokken ved at nærme sig 14.30, og jeg er på vej ned til Tattoo Fashion. Woo! Så er vi her igen. Bare uden ro. Det er jo spændende at se, om du gættede rigtigt. Du har stadigvæk lidt tid endnu. Kan jeg godt tage det ind nu?
det er smartere end derovre. Ja. Især når der er oppe i t-shirt. Men ja, det er rigtigt. Men den her, den er rigtig stor. Jeg er på vej ned til banegården, og så tænker jeg bare at tage hjem, så ja, eller hjem til min mor. Det er ikke hjem til mig selv, bare lige så jeg ikke mister. Det er hjem til min mor. Klokken er 19.24, og mit tog det går 19.45, så jeg håber, jeg kan nå det. Halløjsa, så er jeg lige kommet hjem til min mor, og jeg forresten. Kan I gætte, hvilken tatovering jeg fik? Har I gættet det? Gættede du rigtigt? Skriv lige ned i kommentaren. Nå ja, så har min kæreste også lige været forbi med nogle ting. Lige nogle breve, jeg havde, og mit Pride-flag. Eller... ja, det er jo ikke et Pride-flag, vil nogen mene i hvert fald. Men ja, mit biseksuelle flag, fordi at i morgen, der er der nemlig Pride i Horsens. Så ja, og det skal mig ikke lade stille. Så det er første gang, vi skal til Pride i Horsens. Vi skulle også have været der sidste år, men det kom vi fra. Så ja, det bliver da spændende i morgen. Så ja. Under det der biseksuelle flag, det er nemlig en pakke, som jeg har bestilt. Og i den pakke, der ligger der Stranger Things udklædningstøj. Der ligger Max. Og ja, jeg tænker egentlig, at det var alt for den her vlog. Jeg håber, at I kunne lide den. Ja, og så ses vi lige bare i min næste video. Så ja, hej hej!